Er I klar? Ja! Hvad synes du om eventet indtil videre? Jeg synes, det er ret godt. Hvis man ikke får nogen af de aktiviteter, hvad er der så mulighed for? Så kan du gå indenfor og få kage og boller og saftevand og frugt. Ja, det er godt, at der er den mulighed. Ja. Jeg skal høre, hvordan er stemningen herude? Jamen, jeg synes jo, det er en helt fantastisk stemning, der er på, rundt på de forskellige poster. Hvad har man mulighed for herhenne? Jamen, der er jo vindruestafet, og der er forhindringsbane, og der er hjernevrider, hvor man skal lave noget Lego, og så er der kørestolsslalom og gummistøvlekast. Og jeg kan se, der bliver gået til dem alle steder. Dernede er lige nogle tegninger. Jeg vil gerne se, om det kan lykkes. Det kan det jo ikke!